Det her er historien om barnet med hul i maven. Da Maria blev født, var det ligesom om, der var noget, der manglede. Hun var for lille til at vide, hvad det var, men der var noget, der var væk, som aldrig burde være sådan. Hun voksede op i en lille landsby og fik venner og veninder, men hun følte sig altid mærkeligt tom indeni. Det var ikke noget, de andre vidste, for de kunne ikke se det. Men hun vidste det hele tiden, for hun kunne mærke det. Hun kunne mærke det, når hun stod op. Hun kunne mærke det, når hun spiste. Hun kunne mærke det, når hun legede. Hun kunne mærke det, når hun arbejdede, og hun kunne mærke det, når hun gik i seng. Nogle gange følte hun, at hullet blev mindre, men så kunne hun også igen mærke, at det blev større. Så stort, at hun faktisk følte, at det var større end hende selv, og hun var ved at forsvinde. Mange børn uden en mor beskriver savnet som et stort hul i maven. Den 1. februar gør vi sammen noget ved det. Danmarks Indsamling 2014.